Stigning 1, take 3. Hej, jeg hedder Andreas Fyre. Jeg har lavet et værk til Museet for Samtidskunst i Roskildes Performance Festival Act 2014. Værket er et kort, som er en vejledning til en gåtur rundt i Roskilde. Men det er også et partitur. Så man kan tænke gåturen, som om man opholder sig i et stykke musik. Konkret er det 9 små studier tænkt som om, at Roskilde er et stykke musik. Man skal ned til basis. Man skal ned til det enkle. Det er derfra, at det komplicerede skal komme. Det er ikke fordi, det enkle skal gøres indviklet. Det er fordi, det enkle er indviklet.